Hej. Jeg glæder mig til at komme og holde oplæg på de 3 konferencedage, som Pædagogisk Forum har planlagt her i 2025. Og mine oplæg kommer til at handle om, hvordan vi alle sammen bedre kan forstå og støtte børn, som har nogle vanskeligheder med deres sensoriske bearbejdning. Både børn, som har levet et trygt og godt liv, men alligevel bliver udfordret af deres sensoriske bearbejdning, men også om børn, som har haft det svært i livet, ikke har fået tilstrækkelig kontakt, og som derfor har brug for, at vi rækker ud og forstår dem på en helt særlig måde. Og den der praktiske tilgang til, hvad vi kan stille op hver især, har jeg virkelig lyst til at formidle til jer, der dukker op på konferencedagene, som er arrangeret af Pædagogisk Forum, og som finder sted den 20. maj i Herning, den 14. november i Odense og den 19. november i København. I kan se mere på Pædagogisk Forums hjemmeside, og måske ses vi et af stederne i 2025. Ha' det godt. Hej.